Jeg er ikke med de der hippie-tøser med hår under armene, der kommer pressende, støjende og larmende gennem gågaden og tror de ejer det hele, med rulletobak og en bajer til at dele. Jeg er givet med sådan en lettere behåret krop. I burde tage en lusekur, sæt håret op, pop tøjet og begynd at gå med top. Køb et par høje hæl og tjek fra klop. I kunne lige så godt gå i byen i nattøj. Hvem fanden gider se jer ryst røv i en striktrøje? Kom nu, tag sammen, hvorfor er I så stramme? Synes I ikke selv I for klamme? Det er ikke fordi jeg er nede med hovedet fuld af puder, men hvis jeg skal vælge imellem skoen fuld af mudder, tænder jeg sgu mest på en tøs i lårkort. Og hvis I synes det er for grovt, så er det op med hårdt. Og til de kraver,